Der var en skøn kvinde, som behandlede min fod. Jeg sagde bare til hende, at jeg elskede film og teater, underholdning, og at jeg ville elske at være statist på en film, så jeg ligesom kunne se de her skuespillere tæt på. Hun havde en dame, hun syntes, jeg skulle skrive til. Jeg skrev et brev og sagde, at jeg gerne ville være statist. Damen skrev tilbage, at jeg skulle komme ind til en casting. Jeg synes, det var lidt voldsomt, det der med, at man skulle til casting for at blive statist, men jeg var 12 på det her tidspunkt, så jeg vidste ikke så meget om det, så jeg tænkte, okay, mødte op til castingen, og det gik fint, og så efter et par gange, så går det op for hende her, Jette Termann, som er vores største børnecaster herhjemme, og det går op for hende, at jeg ikke har forstået helt, hvad det er, vi har gang i, så hun siger, at Julie, det er hovedrollen til en dansk biograffilm, vi er i gang med at caste dig til, og det var så Klatretøsen.